Min kære lille søs, du har vist været høs. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Der kom et cykelbud, der delte pakker ud. Jeg blev chokeret uden lige. Og nu bliver jeg nødt til at skrive, fordi morfar er ikke mere i live. Da morfar lukkede pakken op, blev han pludselig tavs og bleg. Han gispede og fik et hjertestop, da han så, at det var dig. Din mor har mig desuden fortalt, du skal i retten for brandstifteri. Og nu har jeg så set dig uden pli i Ekstrabladet på side 9. De unge nu om dagen skulle have en huskekage og lære lidt af takt og tone. For nu er mormor fred, mit knæ er gået af led. Jeg er en olmerbitter kone. Og nu, hvor du er sat i forvaring, har jeg hævet din børneopsparing. Da morfar lukkede pakken op, blev han pludselig tavs og bleg. Han gispede og fik et hjertestop, da han så, at det var dig. Din mor har mig desuden fortalt, du skal i retten for brandstifteri. Og nu har jeg så set dig uden pli i Ekstrabladet på side 9. Du har været både fræk og slem mod mig. Nu bliver jeg sendt på plejehjem. Det testamente morfar skrev, får jeg ændret rettens vej. Og du får snart et lille brev, der bliver ikke en kling til dig. Da morfar lukkede pakken op, blev han pludselig tavs og bleg. Han gispede og fik et hjertestop, da han så, at det var dig. Din mor har mig desuden fortalt, du skal i retten for brandstifteri. Og nu har jeg så set dig uden pli. Og nu har jeg så set dig